chancen og prøv det her 12 minutters træning hver dag mandag til fredag. Vi kan kun garantere et endnu bedre resultat, som vil give dig en stærkere og sundere krop og et mere energifyldt sind. Så lad os komme i gang med dagens træning. Langsomt set, så ser den sådan her ud, så vi tager først det ene ben op, klapper selv på låret, derefter modsatte. Så tager vi det andet ben op og kører foden ind til midten, slår med modsatte fod, sætter foden i gulvet, gør det samme på modsatte. Så den ser sådan her ud. Så det vi skal huske på i den her øvelse, det er bare faktisk, at vi skal spænde rigtig godt op i maven, og så skal vi have en ret og lige ryg. Og så ellers så bare give den gas derudad. Hvis det bliver for kompliceret, vil jeg både tage knee touch og toe touch. Så eventuelt bare køre en af delene, så du kører high knees eller toe taps. Det bestemmer du helt selv. Det næste øvelse skal vi ned på gulvet her og i gang i nogle push-ups. Så det vi gør, det er at vi kommer op på alle fire. Og som altid, spænd super godt op i kroppen. Spænd godt op i maven, spænd ballerne sammen for aktiveret lårene godt. Herfra så kører vi to gange push-ups, så ned, op, ned og op. Og herfra så kører vi først det ene ben og knæ ud til siden, løfter samme arm, klapper selv på låret, sætter begge tilbage i gulvet igen, gør det på modsatte side. Og herfra laver vi to shoulder touch, så vi løfter den ene arm, rør modsatte skulder, sætter hånden tilbage i gulvet og kører på modsatte side. Hvis den her variation bliver for hård, så kommer vi med knæene i gulvet. Igen sørg for, at vi har en helt ret kropslinje, så vores ende ikke er tilbage. Og herfra tag to push-ups. Så kører vi det ene ben ud til siden. Knap en gang her. Få vægten over på modsatte ben. Og så knæet i gulvet igen. Kør modsat. Eventuelt lige støt med foden i gulvet, hvis det er svært at holde balancen. Og herfra kører vi de her to shoulder touch, og sådan fortsætter vi. Den næste øvelse, vi skal igennem her, den ser ret simpel ud, men den er rigtig udfordrende, og jeg kan love, at jeg får den for pulsen op. Læg ud på, at vi skal med samlede fødder på, eller med begge fødder på én gang, hoppe så langt vi kan i en retning, og imens vi hopper, så i luften, så drejer vi en halv omgang, sådan så vi kigger ind mod midten igen. Så hvis I har en måtte, så læg den ud, og så hop for den ene ende af måtten, drej rundt i luften og land på den anden ende af måtten. Så det I gør, det er, at I kommer ned, bøjet ben, spænd godt op i maven, og så hopper I, brug jeres arme til at sætte af, hoppe så langt frem som overhovedet muligt, og drej i luften. Så ledes her, land nede i bøjet knæ, og med det samme, hop tilbage og drej den anden vej rundt, hertil. Spænd godt op i maven, sørg for, at I har også en ret og lige ryg i den her. Og så er altså bare at have det sjovt med den. Hvis det er et lille hop, vi laver her til lander og føler sikker her, så er det bare det, I gør. Men selvfølgelig udfordrer jeg selv. Prøv så langt, I kan. Eventuelt bare lige starte med at hoppe så langt frem som overhovedet muligt. Vend på stedet her. Hop tilbage. Og drej her. Hvis du ikke har prøvet skildpadden endnu, så kan du godt glæde dig til den. Den ser også forholdsvis simpel ud, men jeg kan love jer for, at den kan mærkes rigtig godt i maven. Så det, vi går ud på, det er, at I ligger på ryggen. Sørg for, som altid, at ryggen den er flad i gulvet hele tiden igennem den her øvelse, så I ikke ligger og svejer. Så skal I selvfølgelig hele tiden have en aktiv mave, så spænd godt op i mavemusklerne. Herfra kan I enten lægge jeres hænder på brystet, eller bag hovedet for at støtte nakken. Så løfter I fødderne, eventuelt krydser dem. Herfra så løfter I enden op og til siden. Så løfter I ryggen op og til siden, så I ligesom kører rundt i en halv cirkel.
Så når I nåede halvvejs rundt hertil, så går I modsatte vej igen tilbage. Det, I skal se efter i den her øvelse, det er bare, at I skal lægge mærke til, at jeg løfter og rykker. Jeg ligger ikke og gynger sådan her frem og tilbage, fordi det giver slet ikke den samme effekt. Den her øvelse kan man ikke rigtig bryde ned, men I tager den selvfølgelig i jeres eget tempo. Men bid det i jer, jeg kan love for, at den er effektiv, og ja, det kommer til at gøre ondt næsten allerede med det samme. Det gør det også på mig, men det er det hele værd. Skid den alt, hvad I har. Det var det, vi havde til i dag. Christina, hun er klar til at have med en ny workout i morgen.